hun svigtede, ligesom du svigtede mig. Det har du godt af. Du var blind af kærlighed. Du må lide, hvad jeg led. Du kom bare i kartoteket. Skuffe nummer 12. Nu er det din tur til at mærke, hvordan det er. Det har du godt af. Nu kan du jo hvile lidt på din laurbær. For du var hård i nakken, så du må ned med nakken. Det er godt for mig, Godt for mig, og det er godt for dig. godt for dig. Men jeg håber, at du kommer hjem til mig. Og jeg håber, at du kommer hjem til mig. Velkommen tilbage til en brækket hjerter del 2 med teknisk uheld, men nu går alt jo godt. Jeg håber, I har fået druknet soverne i pausen, fordi nu skal vi nemlig til en konkurrence. Ja, det er en en fantastisk mulighed for at forvente sin ulykke til lykke. Og til det har vi 2 fantastiske nummerpiger her, eller hjertepiger, som har nogle lotterisedler, de vil dele ud. Men ikke til alle. Har du nogensinde fået knust dit hjerte? Hvem har det? Op med hænderne. Ja. Ja, der er nogen. Ja, du har alligevel, ja. Hvis man ikke tager sin hånd op, så er det fordi, man lyver. Det ved vi godt alle sammen. Men... Og hvis man lyver, så kan man ikke være med i konkurrencen om en materiel ting. Man kan nemlig få materiel lykke ud af sin ulykke. Så alle med, der har haft et knust hjerte, de deltager, og de får sådan et lille hjerte her, som er en lotteriseddel, og så kan man vinde en fantastisk præmie, som vi selvfølgelig ikke må sige, hvad er. Så afsted, piger, ud og del hjerter ud. Og så tager vi den lige en gang til, mens I får jeres hjerte. Du har mødt en anden, ligesom jeg mødte dig. Ja. Og nu har hun svigtet, ligesom du svigtede mig. Det har du godt af. Du var blind af kærlighed. Du må lide, hvad jeg led. Du kom bare i kartoteket. Skuffe nummer 12. Nu er det din tur til at mærke, hvordan det er. Det har du godt af. Nu kan du jo hvile lidt på din laurbær. For du var hård i nakken, så du må ned med nakken. Det er godt for mig, Godt for mig, og det er godt for dig. godt for dig. Men jeg håber, at du kommer hjem til mig. Og jeg håber, at du kommer hjem til mig. Hvordan går det, piger, med uddelingen af hjerter?